Tænk, hvis jeg siger dette, at mennesker ikke forlader dig på én gang. De gør det langsomt. Du lægger næsten ikke mærke til det i starten. Svarene bliver kortere, samtalerne færre, afstanden større, og du begynder at tænke, gjorde jeg noget forkert? Men sandheden er, det handler ikke altid om, hvad du gjorde. Nogle gange handler det om, hvem du er blevet. Du har måske ændret dig. Du er vokset. Og ikke alle kan følge med på den rejse. Nogle mennesker kan lide dig, så længe du er nem. Så længe du ikke siger for meget. Så længe du ikke føler for dybt. Men i det øjeblik du begynder at være dig selv, begynder de at trække sig væk. Ikke pludseligt, men stille. De stopper med at prøve. De stopper med at forstå dig. Og til sidst er de væk. Og det gør ondt. Fordi du husker, hvordan det var før. Når det føltes ægte. Men nu føles det tomt. Og du prøver at holde fast. Men jo mere du prøver, jo længere væk glider de. Og her er det sværeste at acceptere. Ikke alle er ment til at blive i dit liv. Nogle mennesker er kun der for en periode. For at lære dig noget. For at ændre dig. Og så går de videre. Det betyder ikke, at der er noget galt med dig. Det betyder bare, at jeres veje ikke længere er de samme. Så næste gang nogen begynder at trække sig væk, lad være med at jage dem. Stop op og spørg dig selv, vokser jeg? Eller prøver jeg bare at holde fast i det, der er slut? For nogle gange er det ikke dem, der forlader dig. Det er dig, der vokser fra dem. Og måske forsvinder mennesker fra dit liv, fordi de aldrig var ment til at blive der for altid.